Velkommen til I for Talent Tutorials. I den her video skal vi kigge på, hvordan vi opretter en analyseopgave og pusher den ud til en scout eller en træner, som skal færdiggøre den her analyse på en spiller. Og jeg er logget ind som sportsdirektør i den her Demo Talentbank, og det første jeg gør, det er at gå ind i Profiles. Og det er jo så en liste over alle de profiler, jeg har i min talentbank. I det her tilfælde skal vi lave en analyse på Mein Skender fra Sønderjyske, som der trykker vi på det lille visitkort herude, hvor der står View Profile. Det er så Mein Skenders profil, den her. Vi vil oprette en ny analyse på ham, så vi får lidt data ind på ham. Og det gør vi ved at trykke på Ny Analyse. Vi skal så indtaste nogle basale informationer om kampen eller træningen, vi skal analysere ham i. Og i det her tilfælde, der er det i kampen mellem Sønderjyske og Brøndby. Så jeg vælger hjemmeholdets land, det er selvfølgelig Danmark, og det er Sønderjyske. Udeholdets land, det er selvfølgelig også Danmark, og det er Brøndby. Hjemmeholdets række, det er så om det er træningskamp, eller hvad delen det er, de spiller i, og det her tilfælde er det så Superligaen. Udeholdets række bliver automatisk sat derefter også. Kampdatoen kan vi indstille ved at trykke på kalenderen og vælge datoen i det her tilfælde, den 12. april, og tidspunktet vælger vi ved at trykke på uret, og i det her tilfælde er det kl. 19. Aldersgruppen den sætter vi herude til højre, og der vælger vi senere. Trykker vi simpelthen på næste. Herop der vælger vi hvilken scout eller træner, der skal lave den her analyseopgave, og i mit tilfælde der vil jeg gerne pushe til min førsteholdstræner, som så laver en analyse på Mein Skender. Og jeg kan lige skrive, at det er Mein Skender, han har trøje nummer 1, og han spiller selvfølgelig for Sønderjyske, og han er keeper. Herover i fanen analysedetaljer, der vælger vi, hvad det er for kriterier, som førsteholdstræneren skal vurdere målmanden ud fra. Altså, hvad er det for talentidé, vi har i vores organisation? Og der har jeg allerede i talentbanken en kompetenceprofil på en målmand, som vi har valgt at kalde målmandsanalyse. Det er en meget simpel kompetenceprofil, men der kan man selvfølgelig tilføje flere. Så den har vi valgt nu ved at vælge den her. Og så er det simpelthen bare at gå ned i bunden, og så trykke afslut. Nu er analyseopgaven oprettet og pushet ud til min førsteholdstræner, så når han åbner sin app på telefonen og trykker synkronisér, så ligger den her opgave klar til ham, så han kan færdiggøre den. Tak fordi I kiggede med.